Ej, hvad sker der? Hvad laver I? Leger I? Må far få papkassen? Ikke nu. Den skal smides ud. Hov, pas lige på lillebror. Nu skal du ikke cykle. Du skal da ikke lege med papkasse. Du skal da lege med din cykel. Ikke nu. Skal I lukkes inde? Så sæt jer ned.